Jamen, jeg har jo hørt dem alle sammen. Da jeg startede hernede for 15 år siden, der startede jeg faktisk som projektleder. Jeg sidder jo i udviklingsafdelingen. Så er jeg sådan lidt en support på stort set alle vores projekter på den mekaniske side. Så jeg har sådan set en finger med i spil på alle vores projekter, mere eller mindre. Jeg har altid været glad for god lyd, og er en af dem, som har brugt sine konfirmationspenge på at købe stereoanlæg. Vi var en 2-3 kammerater, som alle sammen gik op i god lyd. Ikke kun, at det skulle kunne spille højt, men også, vi nørdede faktisk også lidt i det. Der var en af dem, som byggede højtalere selv, og jeg har også selv bygget højtalere. Det er der, at det starter for mig, det her med at finde ud af, at god lyd er anderledes i forhold til bare lyd. Når man sætter sig ned og lytter til gode højtalere, så får man et helt andet billede. Man får nogle detaljer i lyden, som man ellers ikke hører. Man opdager noget nyt, og man sidder og forundres over, hvor dygtige musikere de er. Den fornemmelse, som det giver, og den måde, man bliver imponeret, man kan ikke forklare, hvordan et god lyd er. Det skal opleves. Det er jo svært at vælge mellem sine børn. Det samme er det jo også med vores højtalere, fordi der er ingen tvivl om, at det er jo lækkert at sætte sig ned og høre på en rigtig dyr high-end højtaler. Men det er også meget, meget imponerende at sætte sig ned og høre på en højtaler, som ligger i midten af vores skala, og så se, hvor meget man faktisk har fået ud af det. Og vores nye Opticon Mark 2, den størrelse, der hedder 6'eren, som er en gulvhøjtaler, den synes jeg er meget, meget imponerende. Den har taget et skridt opad. Hele lydbilledet er blevet samlet på en anden måde. Det er fra diskanten og ned i bassen, der er den blevet meget, meget homogen og meget, meget musikalsk at lytte på. Jeg synes, det er en super fed højtaler. Værdien for mig, når jeg arbejder med det, det er jo, at det er jo den glæde, den stolthed, som man har, når man har været en del af et projekt, hvor højtaleren, at man formår at lave en højtaler, der har den klang og den musikalitet, som vi gerne vil have. De højtalerne, de er jo sådan set bare en formidler af det, som musikeren vil have, at vi skal høre. Og jo bedre vi gør vores arbejde, jo bedre formidler vores højtalere musikernes budskab.